Og digitale medier i landets daginstitutioner stiger markant i de her år. Ifølge en helt ny undersøgelse har halvdelen af alle landets daginstitutioner eksempelvis en iPad, som kan bruges af selv de mindste børn. I børnehuset Knollen i Roskilde er selv 2-årige børn helt med på, hvad et digitalt mikroskop er, og de lidt ældre kan sagtens finde vej ved hjælp af iPad'en. Hvor er vi henne? Vi er den blå, ja. Og hvor er det, vi skal hen? Børnehavebørnene fra børnehuset Knollen er på vej ud på en slags digital skattejagt. Kolbrun, hun holder den her gang. Efter Kolbrun. Kolbrun går forrest. Det er pigen Kolbrun, der får lov til at gå med iPad'en i dag. På skærmen er ruten tegnet ind, og børnene kan hele tiden følge med i, hvor langt de er fra målet. Så nu står der 193 meter igen. Gruppen går ud fra en app, der hedder Geocaching, og som viser, hvor man kan finde poster rundt omkring i landskabet. Nu har vi valgt at lave en selv, hvor vi har samlet en masse sten, og så har vi skrevet en masse bogstaver på. Og vi er tæt på, kan jeg høre. Vi skal lige fra sneen af. Hele ideen er at kombinere traditionel leg, her en skattejagt, med de muligheder, som et digitalt medie giver. Det forklarer institutionens leder. Selvom vi bruger IT-redskaber, så er det jo ikke, fordi det er kun det, vi gør dagen lang. Vi gør det som et supplement til alt det andet. Så man kan sige, samtidig med, at man sidder og tegner på papir og med blyant, så kan vi også have et tegneprogram på en iPad, eksempelvis. Men der er ikke noget, der erstatter noget andet. Prøv at sætte det op på appelsinen, Mille. Institutionen er også en vuggestue, og erfaringen er, at også de mindste kan få noget ud af at bruge de digitale medier. Prøv lige at se op på skærmen. Prøv at tage den op på appelsinen. Den er med rigtigt, Mille, så kan man se den lige der. Ja. Pigerne her er begge 2 år og studerer nøje forskellige ting med et digitalt mikroskop, som med det samme viser forstørrelsen på den bærbare computer. Vi prøver at give børnene en anden mulighed for at se ting tæt på. Vi har også traditionelle forstørrelsesglas, som man bruger på legepladsen, men det her er en anden måde at bruge det på med digitale medier. Ifølge fagbladet Børn og Unge ønsker pædagogernes fagforening, at alle børn får den samme adgang til digitale medier i daginstitutionen. En ekspert på området finder det helt naturligt og påkrævet at lære børn om de nye medier allerede, når børnene er små. Det er vigtigt, at man allerede i børnehavealderen lærer at forholde sig til, hvad det er, man skal gøre, hvad man ikke skal gøre, hvad man kan gøre, hvad man ikke kan gøre med de her digitale medier, fordi børnene har adgang til teknologierne hjemme. Ude i sneen hos børnehavebørnene bliver det nu meget manuelt, når bogstaverne på stenene skal tydes. Så fik vi endelig gravet stenene frem her i sneen. Kan I se, hvad der står her? Mor. Ej, nu har jeg den altså lige. Så kan I byttes på eller skiftes på halvvejen. Okay. Det er KMD Analyse, der har undersøgt, hvor meget de danske daginstitutioner bruger digitale medier i dagligdagen.